Godt, vi skal forstå, eller prøve at forstå, hvordan sådan en NPN-transistor virker i vores kredsløb. Vi skal ikke forstå, hvorfor den virker, vi skal forstå, hvordan den virker i kredsløbet. Det første, som der gælder om sådan en transistor, det er, at den har 3 ben. Den har en ben, der hedder basis, eller basen B. Den har et ben, der hedder en kollektor, og den har et ben, der hedder en emitter. Og i princippet, så det, der sker, det er, at den strøm, der løber ind her, og den strøm, der løber ind her, de løber begge to ned i emitter. Så det vil sige, der vil altid gælde det, at strømmen, der løber ud gennem emitter, det vil være lige med den strøm, der løber ind gennem kollektoren, plus den strøm, der løber ind gennem basen. Basis eller basen, jeg tror, jeg vil kalde det basis egentlig. Jeg ved ikke, om det er forkert, men nu kalder han det. Det er den, der styrer, hvordan sådan en transistor fungerer. Der er 3 forskellige tilstande, transistoren kan være i. Den kan være den, man kalder for cut-off, eller afbrudt på dansk måske. Så svarer det simpelthen til, at vi har afbrudt, at vi har klippet ledningerne over. Så der løber ikke nogen strøm. Hvis jeg skulle tegne det, så kunne jeg tegne det sådan her måske. Det vil sige, at i basis er lige med noget, altså der løber ingen strøm ind gennem basis. Der løber ingen strøm ned gennem kollektoren, og der løber ingen strøm ud gennem emitteren. Det, der styrer, hvilken tilstand, som denne her transistor er i, det er den spændingsforskel, der er her mellem basis og emitter. I kan se, der er 3 spændingsforskelle, skulle jeg lige finde en farve til det. Så her, der er en spændingsforskel der, det er basis-emitter spændingsforskellen. Der er også en spændingsforskel mellem kollektor og basis, og så er der en spændingsforskel mellem kollektor og emitter. Nu fjerner jeg lige de der gule streger der. Men denne her spændingsforskel mellem basis og emitter, den er vigtig. Og det gælder for den her transistor, at hvis spændingen mellem basis og spændingsforskellen over basis og emitter, hvis den er mindre end en eller anden værdi, det er typisk hvis nok omkring 0,6 volt eller 0,7 volt. Vi kan kalde den UBE on. Hvis den spændingsforskel herfra og hertil, den er mindre end de der 0,7 volt, eller hvor meget det nu er, så er transistoren simpelthen afbrudt. Det var tilstand 1, om jeg så må sige. Det var tilstand 1. Hvordan ser det så ud, hvis UBE er større end de der 0,7 volt? Ja, det kan den ikke være. Enten er den 0,7 volt, eller også er den mindre end 0,7 volt. Så den kan ikke være større end 0,7 volt, men den kan godt være lige med de der 0,7 volt. Vi kan kalde det UBE on, og det var jo så cirka lige med 0,7 volt. Ja, hvad sker der så? Ja, så er transistoren enten det, man kalder aktiv, eller også er den det, man kalder mættet. Så tilstand 2 kan vi sige, der er den aktiv. Okay. Når den er aktiv, så virker transistoren som en forstærker. Hvad fanden? Hvad betyder det? Det betyder, at den strøm, der løber ind gennem kollektoren og igennem denne her transistor, den strøm, den vil være lige med et eller andet tal gange med den strøm, der løber ind gennem basis. Så man kan sige, at denne her strøm, det er en forstærket udgave af basisstrøm. Det er, når den er aktiv. Og den der beta, det er en forstærkelsesfaktor, eller hvad man skal sige. Den ligger mellem 50 og 300 cirka. Så hvis vi har det her, så er transistoren enten det, man kalder aktiv, eller også er den det, man kalder mættet. Det er så en tredje tilstand. Stadigvæk, at UB er lige med UBE on. Men i modsætning til her, hvor vi, om jeg så må sige, her har vi IC. Og IC, hvor meget der løber igennem, det er faktisk styret i B her, når den er aktiv, men i modsætning til, når den er aktiv, når den er mættet, så løber der bare en eller anden konstant IC, uanset hvad IB er.
Så det virker bare som om, at der i virkeligheden bare er en kortslutning, sådan at IC løber ned her, IB løber ind der, og IE, det er jo så lige med IB plus IC, det er det jo altid, ikke? Men hvor IC her, den er bare lige med en eller anden fast værdi. Den er lige med en eller anden maksimumsværdi. Den kalder man så for den mættede værdi, så saturated. Så. Alt det her bliver man jo ikke klogere af. Vi skal lige se det på et eksempel. Men igen, så en transistor har 3 tilstande. Afbrudt, aktiv, der er IC afhængig af IB, og mættet, der er IC lige med en eller anden konstant værdi. Så der løber hele møget bare ned, og den er sådan set ligeglad med IB. Det er de 3 tilstande, der er. Og så skal vi se på et eksempel i næste video.